Hallo folkens. Fuck så, vi vil spille noget Call of Duty Modern Warfare 3. 2v2. 2v2. Eller VS. Og hvad hedder det? Ej, så stopper vi. Vi er ked af, at vi stadig har lort på lort. Men lidt mere lort. Men ja, vi vil gøre det så godt som muligt. Og jeg håber, I kan se os og se skærmen. Vi prøver lige at rykke lidt mere, så I kan se sådan det hele. Og Niklas, du er bare klam. Du drikker cola uden mig, og jeg kan ikke rigtig drikke cola. Men fair nok. Nå, så. Nå. Men Kom nu med nogen, vi kan lige nu venter vi bare på, at der kommer nogle mennesker ind. Der kommer en der, så kan vi spille noget Search and Destroy. Og håbe på, at vi vinder lortet. Og ja, vi var i level 80 før, men der er åbenbart et eller andet hacker, der har været inde og få os til level 1. Så vi har ikke alle våben mere. Det er okay. Så pissirriterende. Og hvis du ser med, så fuck dig. Men jeg tror ikke, han gør. Jeg tror, han var udvandrer. Eller... Udvandrer. Sådan udlænding. Ja. Uanset hvad, så fuck dig, fordi stress. Det er så åndssvagt, man bruger... Heldigvis er våbnet stadig i level. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge. Vi bruger bare noget. Det ved jeg ikke, hvad for en du helst bruge. Og skyder mig lige i hovedet, mand. Og undskyld, vi ikke har lagt så mange videoer ud. Vi har ikke rigtig sådan... Altså, jeg er på en fri fagskole, og Niklas er på en efterskole, så... På Samsø. Ja, vi lægger ikke rigtig sådan nogen videoer ud. Men vi vil lægge så mange videoer ud i den her ferie. Nu har vi jo efterårsferie. Så... Okay, de er ikke der. Men vi vil lægge så mange videoer ud som muligt. Hvis Niklas selvfølgelig er frisk på det. Selvfølgelig. Så jeg synes, det er synd, hvis de ikke får nogen videoer. Shit, det lagget. Hvor fuck er de Og henne? totalt jeg har sådan en ting. Nu ved jeg i hvert fald, hvor Niklas er. Jamen, det kan jo sagtens være, jeg har rykket mig. Der kommer en eller anden lige om lidt. Øj, det er nederen. Øj, det var lidt ikke nederen. Stilhed. Hvor fuck er de henne? Det ved jeg ikke, det stresser mig. Random granate! Granado. Ramte jeg det op? Fed! Ingen anelse om, hvor det var. Fuck, så løb der videre. Nu er det faktisk lidt mere, at vi ikke ved, hvor det er. Ja, jeg fandt den ene. Står oppe i tårnet. Men det er dem, der taber, så det er fint nok. Bare Fuck, nej. det tager så ikke. Så må vi jo få den her basman på ham. pas på, der er ingen oppe i tårnet, jeg mener. Jamen, det kan se, hvor du er for helvede. Hvor har de lagt den henne ved A? Ja, det vil sige, der er en, der står i tårnet og kigger ned på A. Og deroppe. Scheisse. Fuck, man. Trekant. Og så ligger der helt ned. Yeah, headshot! Fuck! Var det nederen? Jeg fik ham ellers lige, man. Fuck, man. Nå, det var... Ja, nu selvfølgelig. Headshot. Spatter. Du dør så fucking meget nu. Okay, nu smadrer vi. Er du med på det? Jeg venter her, og så ser ham, at han kommer op i tårnet. Hvor er det ned? Lort, jeg ramte ikke nogen. Det der, det stresser mig egentlig. Og den her gang dør du ikke. Jeg gør mit bedste. Det er der en, der skyder efter dig eller mig. Ja, mig, tror jeg. Er der en oppe i tårnet? Jeg ved det ikke. Nej. Du tror jeg heller ikke. Det gjorde jeg jo så. Men det er fordi den der sigter langsomt, også selvom den har det der quick på.
Fucking lort. Ja, vi sutter max røv lige nu, for det er længe siden vi har spillet. Som sagt, det vi gør vores bedste. Og jeg når lige at reloade. Fuck det ned, du... Fuck det ned, du dør på den, mand. Ja. Fanden. Nu ved vi... Nu løber jeg altså bare rundt. Det gider jeg ikke mere. Vi håber hver sin vej. Det er god stil. Åh, det er så forkert. Fik ham. Så mangler vi bare den sidste. Bliv ved bomben. Hvor fuck er han henne? Han står nede i den der dør der. Han går selv. Nej, ikke der. Til venstre. Gik han til venstre? Nej, ikke derinde. Hvor? Han ved den dør derovre til venstre. Der stod han. Ja, han stod. Ja. Nu er det ved det andet sted. Ja, selvfølgelig. Han løb lige der. Så han. Han har sådan en ting dernede. Han kan se dig. Han løb op for helvede. Bag. Ja, du dør. Du stresser. Jeg styr på det. Det er jeg ikke sikker på. Nej, jeg vil gerne op og stå. Har du husket at sætte den der fart op? Det plejer at være det, der gør du dårlig. Nå ja. Dårligt, men jeg fik ham der. Og så du... Jeg sagde dårlig op. Så du ikke min skills, egentlig bare løber over, og bare, fuck! Jeg synes, det var fedt, det så det godt ud, jeg bare løb. Jeg kan også lide mig, og nu dør du. Ja, nu dør du. Nu dør du. Så du det, eller hvad? Ja, der gjorde faktisk lidt. Var der nogen? Okay. Hæ? Pas på. Det var så faktisk skide godt. Så hvad med at gå ud der? Hvad fanden døde du af? Jeg skulle det. Ja. Ham der. Kommer det væk? Okay, nu tager vi os lige sammen her. Jeg prøvede det altså sammen. Ja, hvor rigtigt, så står der bare to sådan. Ja, nu skider vi der. Jeg kan da ikke gøre, før jeg løber ud. Bare så okay. Okay, på mulle. Spis en kiks, jeg løber den der. Okay. Jeg løber hen og tager på ham, og så løber den vej med dig. Kan vi lige hoppe herop? Nej. Nej. Så er det fandme UAV. Vi er færdige. Okay, jeg kom lige frem på siden af. Dø! Ja, det er så sjovt. Nå, det var alt for den her omgang. Og ja, vi vil lave en ny i hvert fald. Vi skal i hvert fald ud med nogle videoer, for det er ikke i år. Fucking lort, mand. Men ja. Hej folket!